Du skal smage den nye Prime. Ja. Og det er den hvide. Metamoon. Kan du lige flytte fingrene, så kan jeg bedre se den. Yes. Så må du smage og give den en karakter fra 1 til 10. Så kan du åbne den imens. Hvad smager den af? Det ved du ikke. 1 til 10. 6 ud af 10. 6 ud af 10. Og det er sådan okay, det er lidt over middel. Det er sådan... Det er lidt frisk mærkeligt, det er lidt mærkeligt. Det er mere mærkeligt, sådan... Så 6 ud af 10. Ja. Det er i orden. Husk at like og subscribe.